4-5 år, da hun begynder at sige det. Og så har hun måske været omkring 10, da han kommer, og hun blev helt befippet. Men fik heldigvis et selfie. Det var nok, der er noget med universet, det der, man siger ting højt, så sker de. Vi har taget hold på en uge, der har en del at byde på. Blandt andet er der torsdag, fredag og lørdag 250 års krubileum. Og hvad der? Det er for noget, jo. Krubileum, det handler om Vester Skerninge Kro. Jeg har fornøjelsen af at byde velkommen her til morgen til restauratør Susanne Christensen og til eventmand og kaospilot i det her. Det er dig, Mogens Vahl. Godmorgen og velkommen til begge to. Mange tak. Tak. 250 år, det er jo altså helt vildt. Det var tilbage i 1772, at der kom en kro. Dengang, der var det jo ikke så mærkeligt, at der var jo kroer i hele Danmark. Hvorfor er Vester Skerninge en af de få, som har fået lov at blive stående, og som stadigvæk altså, er i fuld vigør? Jamen altså, jeg tænker det, fordi for det første var det en flot kro i forvejen, som har fået lov til at blive, og den har altid eksisteret som kro. Den var lukket i halvanden år i lige før 2004. Og så Mogens Vinde Frederiksen, han satte den fuldstændig i stand fra top til tå. Og det har så også gjort, at den kunne overleve ind i 2000. Ja, for der var noget med højden. Der var nogle steder, hvor der 160 højde, ikke? Det er måske lige altså, jeg var heldig, hvis jeg kunne gå under, ikke? Også andre mennesker skulle. Ja. Hvad betyder det dagligt for jer arbejde? Og hvad betyder det for gæsterne der med, at lokalerne, altså selve kroen, er 250 år gamle? Altså, hvad betyder det i dagligdagen? Jeg tror da bare, at man kan sige det med meget få ord, og det er, at når I kommer ind, I kan nærmest smage atmosfæren. Ja. Det er et varmt og velkommen rum at komme ind i, og så tænker man bare, nej, hvor er her hyggeligt. Og ordet hyggeligt, det bliver virkelig udledet. Men lige ligesom, når man bor her på Sydfyn og har masser af skøn og natur omkring sig, nogle gange, så glemmer man lidt at værdsætte det måske. Og sådan ved jeg også, du har det, Susanne. Nogle gange, så er det også bare et arbejde, så glemmer man sådan lige at kigge op og sige, gud, der er egentlig pænt. Nipser lige i armen en gang imellem, eller sige til kollegaen, gud, prøv lige at se her rundt omkring, er det ikke bare fantastisk? At der har været kro så mange år, og så mange glade gæster. Der har selvfølgelig også været nogle sørgelige begivenheder, men de fleste glade ting, det skal man altså tage med. Og det bliver altså med et ordentligt brag her torsdag, fredag og lørdag, at Vester Skerninge Kro holder 250 års krubileum. Du kan høre meget mere om, hvad der kommer til at ske lige om et øjeblik. Inden der er der god musik fra Glass Animals. Her er Heatwave. Klokken er blevet 12 minutter over 9. Og der er altså noget, der tyder på, at det bliver, om ikke heatwave, så bliver det i hvert fald noget ganske vidunderligt værd, I skal holde 250 års krubileum. Yeah. Jeg besøger studiet af Mogens og Susanne fra Vester Skerninge Kro. 250 år. Det må være fantastisk arbejde sådan et sted. Kvarto. Ja, ikke kvarto. Mega fantastisk. Og jeg priser mig lykkelig hver eneste dag over, at jeg fik æren af at få den kro der. Altså. Der er noget med, at du ville være millionær allerede nu, hvis du fik en krone per billede, der blev taget. Ja, det vil jeg. Ja. Fordi der er altså sommer, især den her sommertid, vi har været igennem, ikke? Og så mange turister, de stopper op, tager et billede, kører videre. Der er heldigvis også en del, der kommer ind og spiser og hygger ind i krobosturen og sådan noget. Men og torsdag, fredag og lørdag, hvor I holder krubileum, er der jo fuld mulighed for os at få lidt til gane. Men der sker en masse andre ting også. Mogens, hvad er det, I lægger ud med torsdag? Jamen altså, om torsdagen, der prøver vi jo på at lave et program, som der ligesom frister både unge som gamle. Vi har jo En fin kunstner fra København, som der kommer forbi og siger Jeppes workshop i Mors Ark. Altså ikke Noras Ark, men Mors Ark. Lige præcis, det var Mor. Som Mors Ark. Og der kan man lære at male truede dyrearter med kunstneren på sidelinjen i, og nu kommer det, mayonnaise og linoliemaling. Det er noget så specielt, men det skulle være mega grønt. Susanne, hvad er jeres mest populære ret på kroen? Jamen, wienerschnitzel er nok stadigvæk en af dem, der hænger ved. Men kan man få den med mayonnaise-maling? Nej, man kan ikke. Det er det nye grønne. Jeg har fået dig, Mogens, undskyld. Ja, og så kommer der noget, noget hestevogne, som der også sådan ligesom skal, og det er jo det, der er med kroen. Den lå jo, før i tiden, der plantede man jo de her kongelige privilegerede kroer med 11 kilometer imellem sig. Ja. Fordi hestevogne, de kørte typisk med de der 5-6 kilometer i timen. Og en kongelig privilegeret, det var jo noget med, at de kunne få lov til at få byttet heste, og kusken kunne komme ind og få sig et glas øl og et måltid mad og komme videre. Så det var jo med de der 11 kilometers afstand, de lå. Det gør det jo selvfølgelig ikke mere, fordi mange af dem, de er jo slet ikke altså, de er jo ikke nej. Men netop det, at der var alt det her med staldbygning og sådan noget, gjorde jo, at der så også skulle være noget, synes vi jo, som der ligesom indikerer, at hvorfor er det 250 år?
Og det er jo netop med, at vi får historiefortællinger. Der har vi en historiker, uddannet historiker, der kommer forbi en Rudi Rosford Krag. Og han er god, kan jeg godt sige det. Han er mega god. Ja, han er faktisk meget overraskende god, må jeg nok sige. Og jeg skal lige skynde mig at sige, at man kan sige sådan hele overskriften for dagen, det er jo 1772, så det vil sige, det er det, det kommer til at ende om. Ende med MA, der er også sådan en gammel ting, man lavede i gamle dage, nemlig altså sådan et, hvad hedder det, sådan et sækkeløb, ja. Ja, lige præcis. Vild konkurrence. Og så kommer maden, altså menuen kommer også til at afspejle årstallet 1772. Ja, så vi har et helt stik vildsvin på, blandt andet. Wow. Ja. Som står og syder hele dagen. Ej, tænk, det har aldrig smagt. Det glæder mig til. Det bliver rigtig sjovt og svært. Og så er der jo altså også gang i den fredag og lørdag. Fredag, der skruer vi tiden frem til 2022. Alright, yes, det gør vi nemlig. Og der lukker vi op med et brag af et bilshow, hvor vi har inviteret en masse af de her større bilmærker, og der kommer rigtig mange biler ud. Og det er jo alle de her, hvad skal vi sige, bilfabrikanters bud på, hvad fremtidens transportløsning er, netop i forhold til, nu var der jo det der med transport med 11 kilometer imellem kroerne og hestevogne, så nu lige pludselig, så springer vi frem, og så bliver det jo nutidens transportløsning. Og så er det jo altså sådan, at torsdag og fredag i virkeligheden kun er opvarmning til lørdag, hvor der bliver fuld knald på. Det skal vi tale om lige om et øjeblik. Først er det den seneste fra Sebak. Sebak, der jo altså fornyeligt besøgte området, da han var på Langelandsfestivalen. Her var han med Livstegn. Der er også noget med, at han faktisk har været forbi jer for lidt at spise en gang eller to, ikke? Jo, det har han. Ja. Han er en fantastisk behagelig mand. Jeg skulle til at sige, det er jo det, alle siger, der møder Rasmus og Stormor Nikolaj, jo det også, det med, at de bare er sådan nogle søde mennesker. Mega, mega søde. Ja. Nu skal vi jo ikke på nogen måde love, at Rasmus Sebak kommer i weekenden, men jeg ved, der er en historie med din datter på et tidspunkt, der tænker, ej, kunne det ikke være vildt, hvis Rasmus Sebak kom til Vester Skerninge? Ja. Og så gjorde han det. Ja. Lige nøjagtigt. Hun har kun været 4-5 år, da hun begynder at sige det. Og så har hun måske været omkring 10, da han kommer, og hun blev helt befippet. Men fik heldigvis et selfie. Det var nok, der er noget med universet, det der, når man siger ting højt, så sker det. Og så, nå, men vi har altså ikke lovet, at han kommer nu i weekenden. Til gengæld kan vi godt love, at der bliver gang i den. Det er torsdag, fredag og lørdag med 260 års jubilæum på Vester Skerninge Kro. Nu er vi kommet til lørdagsprogrammet, og selvom der er fest og farver både torsdag og fredag, så er det jo lørdag, det helt store brag er, ikke? Jo, vi prøver i hvert fald på at gøre det til det der brag af en fest. Altså, vi kalder det et asfaltbal. Var det ikke sådan også Kirkegården, han havde kaldt det? Og, Lars Kirkegaard, som jo i mange år i ude i området har haft Kirkegårdsfestival. Præcis. Der ikke har noget med sangen om Kirkegård, gør det bare, hvad han hedder det. Ja, lige nuagtigt. Som han selv har på bilen der. Kirkegården, den vej skal vi jo alle. Og det ligger jo lige op ad kirken, ikke? Med selve kroen, så det, man kan sige, der er måske en rød tråd der. Men vi holder et brag af et asfaltbal, hvor vi starter allerede klokken 10 om formiddagen med akustisk dæmpet musik, hvor folk de kan sidde og nyde rosé og nogle små charcuterieanretninger og kaffe og kage og sådan noget. Ej, hvor lækkert. Ja, og så klokken 12 der, så får vi jo så noget royalt besøg, som der vil komme og, hvad skal vi sige, så at sige, klippe båndet eller sige tillykke på dagen. Og, altså en markering af 250 års jubilæet som privilegeret kongekrone. Ja, det er jo altså. Hvor mange, hvis vi tænker, hvis vi synker lige ned i tanken et øjeblik, hvor mange får lov at opleve en 250 års fødselsdag? Ja, det er imponerende. Ja. Ellers skal man ud med matador med at skrive forkert på kagen eller sådan. Ja, ja, det er jo lige det. Ej, den er så ikke gangbar, fordi der står 1772 på kronen. Hvis man nu lytter med her og tænker, det lyder jo fantastisk. Masser af musik, torsdag, fredag og lørdag, der sker en masse. Så skal I sige, at det er fuldstændig gratis deltag. Det er klart, hvis man køber noget på markedet eller bestiller noget på kronen, skal man selvfølgelig betale for det. Men alle aktiviteterne, bilerne, showsene, det hele, det er ganske gratis. Det er kom og oplev. Simpelthen kom og oplev. Altså, selvfølgelig er der nogle udgifter, som vi prøver på at få dækket. Det gør vi jo så ved at sælge nogle varer, ikke? Og nogle produkter. Og vi har prøvet med alverdens tiltag, men vi læner os lidt op af Kirkegården der med, hvad han har gjort, og så kører vi på med Kromotters gode idéer med mad og så videre. Og så på den måde håber vi på, at vi i det mindste kommer op på et flot lille nul, måske. Fordi det er gratis for alle. Gratis parkering. Der er jo sådan forskellige tider til arrangementerne. Jeg ved, inde på jeres Facebook-side, der er også et link, hvor man kan se meget mere. Men man kan sige, som udgangspunkt, så er det altså hver dag, når klokken bliver 12, at der er gang i den, og så er der sådan en højdepunkt, der lyder dagen. Og det er altså torsdag, fredag og lørdag. Der er 250 års jubilæum. Og det bliver med skønt vejr. Jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig helt vildt. Vi har skruet fuldstændig op for solen. Ja. Grøn Christian, han åbner det om torsdagen, og så kommer der
den anden om lørdagen at åbne op. Tusind tak, fordi I kom her og fortalte om det. Det er torsdag, fredag og lørdag. Vi ses til Krubileum på Vesto Skærninge Kro. Tak fordi I kom. I hvert fald. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.